Man kan ikke se på folk, hvad de liker at gøre. Man kan ikke tro, at alle over 70 år elsker trækspil og bingo. Vældig ofte så tænker jeg, hvordan vil jeg selv have det, når jeg bliver gammel. Der kom en rapport i forfjor, der hedder Innovation i omsorg. Der beskriver de blandt andet aktivitetsdocenten som et sådan innovativt tiltag. Og han, som er leder af udvalget, han henviser der til aktivitetsdocenten som den andre samhandlingsreform. Netop hvor man drager ind frivillige pårørende og prøver at løse omsorgsopgaverne på en helt ny måde. Så man laver en ugeplan. Synge en sang, tegne, male, husarbejde, som der er mange, der har lyst til at holde på med nu. Så sådan helt hverdagslige ting. Og så prøver vi så altid også at involvere de pårørende. Prøve at bruge de som en ny ressource, og prøve at få de med til at være med og udføre planen. Og jeg har jo gode eksempler på folk over 90 år, som får en ny hobby og begynder enten at male, eller holde på med forskellige typer håndarbejde. Eller bare det at komme så ud i frisk luft, hvad det gør ved den enkelte. Så det er jo det, som holder mig motiveret, det er at se den effekt, det har. Og hvor vigtigt det er, synes jeg, at man fortsat tænker livskvalitet, uanset hvor du er i livsløbet. Hvor vigtigt det er at fortsat at holde på med noget, som man synes er spændende. Så aktivitetsdocenten bør vinde, fordi det har for det første noget for sig, den metode, som allerede er, så ønsker at den skal blive udbredt. Jeg ønsker, det er noget, alle skulle tage i brug for at give en bedre og mere værdig ældreomsorg.